Dan, I væltede lidt på den lidt. Hvad er Hamus Batalis? Et fodboldgigant. Hvilket land? Hvilken en lille pule, tror jeg. Så var det ikke helt nemt. Og det er også. Han fik det mega sejt, når det var Hvilken lille pule i Hamrums vandpande? Det er Christian! Du skal finde det gode her. Film det gode, mand. Ja, film det gode, ikke? Mandetømmer. Stop på dem der. Du skal også køre en samme vej som virkelig prøve det der. Ja. Det er vildt let. Og det lægger så meget, fordi du gør alle de der ting. Og prøv at se det der røde, som er